Hej og velkommen til Mere Monitor. Mere Monitor er et musikprojekt for de unge musikalske talenter i Ballerup Kommune. Mere Monitor tilbyder hjælp til f.eks. producering af din musik, til at komme ud og spille en masse koncerter og til alle de andre ting, der ligger bagved at være musiker. Vi hjælper musikerne med at finde ud af, hvem er de, hvad er det for en stil, de gerne vil spille, og vi hjælper dem med, som sagt, at gå i studiet og indspille deres musik, komme ud og spille deres musik og have det rigtig, rigtig fedt med deres musik. Igennem Mere Monitor kan man få hjælp og sparring af professionelle branchefolk, som har været i branchen i rigtig, rigtig mange år. I Mere Monitor har vi top fede faciliteter. Det er faktisk kun fantasien, der sætter grænser for, hvad du kan gøre her i Mere Monitor. Vi har for eksempel vores top moderne lydstudie. Og vores super fede øvelokale. Hvis man skal være rigtig kreativ, har vi også det vildeste video- og fotostudie. Og vi laver selvfølgelig også de fedeste musikvideoer. Jeg er en dreng, du er sin, hvad fuck er jeres problem? Banger byen til, I kan stå på jeres ben. Vores helt eget spillested, lige om i baghaven. Baghuset, hvor man har mulighed for at komme over og øve sig, teste nogle ting af, og hvor vi har utallige mega fede koncerter året rundt med alle artisterne fra Mere Monitor. Og så har vi selvfølgelig topmoderne kontorfaciliteter. Vi har alt fra en plakatprinter til en 3D-printer til t-shirt-presseri og så selvfølgelig det sødeste personale. Så hvis du gerne vil noget med din musik, så er det Mere Monitor, du skal komme til. Husk, at du kan følge vores ugen til tist hver torsdag 18.00 på Radio 902 FM og på vores hjemmeside meremonitor.dk.